Så jeg har aldrig lavet sådan en unboxing af et produkt før, men det her er købt på baggrund af, at jeg giver en anmeldelse af det. Og det vil jeg så gøre. Først vil jeg starte indpakningen. Det er fint indpakket. Det går ikke op, og der er en lille smule hul i det, men jeg tror ikke, det betyder det helt store. Vi ser, hvordan det ser ud indvendigt. Ikke en masse lim. Du kan se, hele selve produktet er fint pakket ind. Det her er tykt. Sådan en mount. Det vil sige, at de har puttet det på en fint tyk pap. Så det bøjer ingen steder, det her. Og det er fint pakket ind i plast. Så skulle det her blive vådt, som du kan se her, det er blevet en lille smule vådt. Eller våde, det hedder. Men det skulle ikke gerne påvirke det her. Jeg lægger et jeg viser et billede om lidt af selve det, jeg har bestilt, men det her er en af mine Grand Canyon billeder, som jeg har pumpet med godt med farve. Jeg siger, det her det er meget, meget fint. Shrink wrap noget. Jeg skal passe på, at jeg ikke skræsser og så. Det er montering. Det er så en viser, hvad jeg har bestilt. 40x60 cirka. Det her shrinker, det pakker godt ind i en udmærket indpakning. Meget fint. Fint hvidt. Kanterne er umiddelbart rigtig fine. Den her montering ser fin ud. Se hvordan det gør det. Nå, hvordan det så ser ud. Det her sådan noget skumgummi noget. Beskyt billedet. Her er billedet. Det ser meget, meget fint ud. Gode detaljer. Meget mat. Det er trykt direkte på pladen. Ja. Jeg har godt nok lavet det lidt tegneserieagtigt i min redigering. Så det er meget knald på farven, og det er fint. Det er det også her. Jeg skal lige have sammen. Jeg synes... Jo. Det ser meget fint ud. Det var da godt. Se pænt ud på en eller anden væg, det der, synes jeg. Det er okay. Sådan detaljerne, vi kan se. Det ser rimelig godt ud. 3 dage med den, du kan se. Hvordan strukturen af den her plade kigger igennem, så det bliver rimelig mat. Udmærket. Så alt i alt er jeg rimelig tilfreds med det her. Det er 10 mm skumplade med sådan en aluminiums vækkerpenge. Og billedet er trykt direkte på det her skumplade, tror jeg. Det vejer ikke så pokkers mig. Det er lidt tungt, men det gør ikke noget. Her er så billedet, det kommer fra. Så kan du se, der er lidt mere kontrast i det, men det er en baggrundsbelyst billede. Altså skærmen er jo baggrundsbelyst. Så der er ikke så meget kontrast her, men det gør ikke så meget. Jeg synes, det er ganske udmærket. Jeg er godt tilfreds. Tak, Sol.dk. Jeg putter en link med her. Hej.